Mine kære danskere, jeg har noget at sige til jer. Hvorfor er alkohol så dyrt? Hvorfor? Hvorfor? Tror regeringen, at vi vil drikke mindre? For så tager de fejl. Folk drikker som aldrig før. Men det er ikke på grund af noget andet. Det er på grund af vores alkoholkultur i Danmark. De høje priser holder ikke folk tilbage for at drikke. Alkohol er farligt i større mængder. Jo vist er det farligt i større mængder. Så vi må belære folk i stedet for den taktik regeringen kører i dag. Undervisningen skal starte fra barnsben, så når børnene vokser op, kan de vokse op og blive funktionelle medlemmer af samfundet. De vil lære at træffe deres egne beslutninger og ikke handle efter hvad regeringen vil have dem til. Og hvorfor det? Fordi Danmark har et velfungerende uddannelsessystem. Så når de har større viden, så er de også smartere, ikke? Og er det ikke det, vi vil have for vores børn? Lad folket bestemme, hvad de vil. Sæt prisen ned på en af vores største kulturskatte her i Danmark. I dag kan folk selv bestemme, hvad de vil drikke. Så hvorfor stå i vejen, hvis en person vil drikke sig i hegnet? Gesundhedsmagtfrej virker at være den diktatoriske metode, regeringen har i dag. Så lad mennesket bekæmpe sundhedsskrækken. Fortsæt som I vil.